Pæn goddag, Peter Elias. Hej Anne. Velkommen her til Dropsum Danmark i Herning. Sådan en god dag i slutningen af sensommer. Ja, ikke også? Hvad skal vi lave her i dag? Vi skal springe faldskærm. Det skal vi nemlig. Du og jeg skal 4.000 meter den vej, og ud af en flyver, og 200 km/t nedad. Hvordan har du med det? Og vi lige se en hånd her. Ryster du på den? Ja, lille hun kan se. Lille hun kan se, ja. Har du tænkt meget over det? Nej, ikke umiddelbart. Nej, det var sådan... Jeg kan også godt se, du har glemt faldskærmen, Anne. Ja. Hvis nu er nogen, der sidder og ser den her video bagefter, er der så noget, du har at sige til dem? Er det godt? Ja, det er det hele. Godt. Jamen, high five. Så gør vi det. I wish that I could fly into the sky so very high, just like a dragonfly. I'd fly above the trees, over the seas, in all degrees, to anywhere I please. Oh, I want to get away. I wanna fly away. Jeg tror, det virkede! Var det ikke det? Det var nice. High five! Det er godt så. Sådan der. Haha! Så er du fri dag igen. Sådan der. Hvordan var det, Anne? Det var super nice. Ja, var det ikke super nice? Det synes jeg også. Hvad var det bedste? Det er et godt spørgsmål. Jeg synes, det var en god blanding. Ja, god blanding. Godt vækst. Det gjorde du fint. Tak fordi du kom til Herning og tog en tur med os. Til vi ses igen næste.